Og jeg skulle i aften tale om forholdet til vores Guds ånd nummer 1. De har vel alle sammen hørt om Guds ånds princippet. Martinus taler jo om det på den måde, at han siger, at det er ikke noget overnaturligt. Guds ånds princippet er selve universets hjælpeprincip. Det vil sige, at overalt, hvor hjælp finder sted, hvor et væsen er i stand til at hjælpe et andet væsen, der er det en variation af Guds ånds princippet. Også her i den fysiske verden. Det forældre egentlig gerne skulle være for deres børn, det er fysiske Guds ånder, indtil børnene er i stand til at klare sig selv. Lærere, som er gode pædagoger, de er også virkelig Guds ånder for deres elever. Ja, overalt hvor et menneske hjælper et andet menneske, der er der variationer af Guds ånds princippet. Men dette princip finder altså også sted fra det åndelige plan til det fysiske plan. Vi har også Guds ånder, som vi ikke er i stand til at se. Væsener, som har forbindelse med vort liv, og som, når det er muligt for dem, kan give os impulser og inspiration på forskellig vis. Men det er nu ikke disse væsener, jeg skal tale om i aften. Det er vores Guds ånd nummer 1. Men hvem er vores Guds ånd nummer 1? Vores Guds ånd nummer 1 er jorden. Martinus har ofte givet udtryk for, at jorden som levende væsen faktisk er vores Guds ånd nummer 1. Og at vi uden dette væsen jo overhovedet ikke var i stand til at opleve livet i en sådan verden og i en sådan fysisk organisme, som vi gør. Jorden som levende væsen. Jeg ved godt, at det for mange mennesker kan være svært at fatte dette, fordi man er vant til sådan en globus, man ser i skolen, og den er rund, og kan et levende væsen være rundt. Det kan man dårligt tænke sig. Ikke desto mindre er der store genier tilbage i historien, og også nogen fra vor tid, som foruden Martinus har talt om jorden som levende væsen. Den store renaissancekunstner Leonardo da Vinci talte om jorden som et levende væsen. Goethe talte om jorden som et levende væsen. Og den svenske astronomiprofessor Lundmark i Lund, han var en af de moderne forskere, som gav udtryk for, at det efterhånden måtte blive naturligt for pionererne inden for astronomien at se på kloderne som levende væsener, og dermed jo altså også på jorden som et levende væsen. I mit foredrag forrige fredag, der talte jeg både noget om makro- og mikrokosmos og vores forhold dertil, men i ganske særlig grad om vores forhold til mikrokosmos og alt, hvad der foregår i vores legeme. Derfor synes jeg, at det kunne være meget godt at gå den modsatte vej i aften, og især tale om vores forhold til makrokosmos, og dermed først og fremmest vores forhold til denne vores Guds ånd nummer 1, nemlig jorden som levende væsen. Og så vil jeg gerne bede om lysbilledet. Vi ved jo fra den fysiske videnskab, at der er noget, der hedder evolution, noget, der hedder udvikling, og at der engang her på jorden for eksempel ikke var mennesker. Der har været tidspunkter i jordklodens udvikling, hvor der, selvom der ikke var mennesker, var andre pattedyr på kloden og andre dyr på kloden. Men der har også været udviklingsfaser længere tilbage i jordens historie, hvor der ikke var dyr, men hvor planteriget var det dominerende. Og engang var jorden kun en mineralsk klode. Ja, engang længere tilbage var den en glødende tåge, der efterhånden fortættede sig. På Martinus' hovedsymbol, som de ser her, der ser vi jo udviklingen
helt fra mineralrige, gennem planterige og dyrerige, frem til det stadium, hvor den jordiske menneskehed nu befinder sig. Overgangsformen mellem det egentlige dyrerige og det rigtige menneskerige, tilstanden, hvor vi er halvt dyr og halvt menneske. Indtil vi oplever det, der er symboliseret ved stjernen her, nemlig kosmisk bevidsthed, og bliver rigtige mennesker. Men jorden, som vi ser der, er også et levende væsen. Og selvom jorden oplever begreberne tid og rum på en helt, helt anden måde end de og jeg, så er jordkloget væsenet også et væsen, der er inkarneret i fysisk materie og i øjeblikket et tyngde væsen, som er på vej mod sin kosmiske bevidsthed i sin nuværende inkarnation. Men selvom det kun vil vare få øjeblikke, set med jordklodens tid, inden jordkloget væsenet skal opleve kosmisk bevidsthed, så vil disse få øjeblikke for os jordiske mennesker være netop det, Martinus kalder cirka 3.000 år. I løbet af cirka 3.000 år befinder jordkloget væsenet sig der og oplever den store fødsel eller kosmisk bevidsthed, men det er kun nogle få øjeblikke for jordkloget væsenet, selvom det altså for os er cirka 3.000 år. Men engang i sin nuværende inkarnation befandt jordkloget væsenet sig i det og var en mineralsklode. En gang befandt den sig i det, og der var det planteriget, der var dominerende på kloden. En gang befandt den sig her, der begyndte dyreriget at udvikle sig, og nu befinder den sig altså her, hvor dyreriget er det højst udviklede inden for dette væsens fysiske organisme. Jordkloden er altså selv et animalsk væsen, men et animalsk væsen, som er meget, meget nær ved at opleve at blive menneske. Men sådan, at det altså endnu er de animalske væsener, der dominerer i dens bevidsthed og i dens organisme. Men de højst udviklede celler i jordens organisme, nemlig mennesker, de jordiske mennesker, er altså væsener, som er på vej til i løbet af disse øjeblikke set i jordklodens perspektiv og disse cirka 3.000 år set i menneskehedens perspektiv, at skulle opleve kosmisk bevidsthed. Og det har nøje forbindelse med hinanden. For vi kan jo godt forstå, at når vi skal have kosmisk bevidsthed engang, ja, så må det jo forbinde sig med, at hjernecellerne i vores hjerne åbner sig som kosmiske centre. Så faktisk disse hjerneceller, der også er levende væsener, at de får kosmisk bevidsthed. Og det samme i princippet gør sig gældende med hensyn til menneskene, der netop kan siges at være en slags hjerneceller i jordklodens hjerne. Og vi skal opleve den kosmiske bevidsthed. Jordkloget væsenet, som altså står over for i løbet af få øjeblikke i jordkloget væsenets tidsperspektiv, at skulle opleve kosmisk bevidsthed, kosmisk medvetande. Jordkloget væsenet er naturligvis derfor et væsen, som i den grad er indstillet på lyset, indstillet på freden, indstillet på kærligheden, indstillet på harmonien. Og det vil sige, at der, hvor mennesker i stærkere og stærkere grad er indstillet på næstekærlighed og harmoni, der er menneskene som hjerneceller i jordklodens hjerne på bølgelængde med jordklodens viljekraft, med jordklodens ønske om sin egen videre udvikling. Så er der mange, der vil sige, jamen hvorfor i alverden
Når vi befinder os i et væsens organisme og bevidsthed, som er på vej til snart at skulle opleve kosmisk bevidsthed, snart set i dens egen perspektiv. Hvorfor i alverden er der så sådanne forhold på jorden, som der er? Hvorfor er der krig? Krig mellem nationer, krig mellem ideologier, krig mellem mand og mand i hverdagen, krig mellem mand og kvinde inden for ægteskabet, krig mellem generationerne, ja, krig, der næsten kan karakteriseres som en alles krig imod alle. Det er der jo på den ene side, samtidig med, at der på den anden side er ønsker og længsler om en verden, om jordens forenede nationer, om en verden af ånd og kunst og skønhed og frihed og fred og næstekærlighed. Begge dele eksisterer. Hvad er dette, hvis vi skal se det i det perspektiv med jordklodevæsenet? Det er selve dette klodevæsen eller makrovæsens indre kamp, hvor dette væsen gør op med sig selv og udrydder mørket fra sin egen organisme og fra sin egen bevidsthed. Denne indre kamp og denne indre spændingstilstand i jordklodevæsenet, er det de jordiske mennesker, er det som vi oplever, som alle disse variationer af krige, verdenskrige, nød og elendighed og vanskelighed og svårigheder, som menneskeheden i øjeblikket oplever. Men som allerede i løbet af det næste århundrede vil have forandret sig meget. I løbet af det næste århundrede, så vil begrebet krig mellem nationer og krig mellem ideologier, sådan som vi kender det i to verdenskrige, og så det vil komme til at udløse sig endnu også hen imod slutningen og måske begyndelsen, slutningen af dette og begyndelsen af næste århundrede, der vil sådanne udløsninger komme, som vil blive slut på den slags. Derefter vil de indre stridigheder, vanskeligheder osv. i nationerne komme for efterhånden at kunne finde frem til at blive verdens forenede nationer, hvor alt, hvad der hedder stormagter, må forsvinde, hvor alt, hvad der hedder kapitalisme og pengemagt, må forsvinde, hvor, og det tør jeg godt sige, kommunismen kommer til at sejre. Men ikke den kommunisme, der eksisterer i Kina, og heller ikke den kommunisme, der eksisterer i Rusland. Men den kommunisme, som netop det væsen gav udtryk for, som sagde, hver den, der har to kjortler, giv den ene til den, som ingen har. Nemlig Jesus fra Nazaret. Når Martinus gang på gang understreger, hvordan Jesus står som forbillede for menneskene, så betyder det jo ikke, at Martinus ikke har den største ærbødighed og ærefrygt for hinduisme og buddhisme og andre religioner. Det har han jo absolut. Og han ved jo, hvilken betydning disse religioner har haft i menneskehedens historie, og han ved, hvordan disse religioner med deres følgende kulturer har været kosmiske glemt i jordklodens udvikling. Jordklodevæsenet har jo ligesom vi væsener i mellemkosmos, som skal have kosmiske glemt, inden vi engang får kosmisk bevidsthed, også haft kosmiske glemt, inden dette klode væsen kommer til at opleve kosmisk bevidsthed i løbet af det, der altså for os bliver cirka 3.000 år. Men når Martinus i den grad understreger forbindelsen tilbage til Jesus fra Nazaret, så er det jo fordi, han føler, at hans arbejde, livets bog og hans andre bøger og hans symboler er en fortsættelse af kristendommen. En udvidelse af kristendommen, sådan som menneskene, visse mennesker i dag og flere mennesker i fremtiden skulle kunne inspireres af. Således at kristendommen altså ikke kommer til at blive en religion, der degenererer og forsvinder. Det er bare dens nuværende ydre form, der er stivnet, men der er det ligesom en
puppeham, der skydes af. Og så ved afløsningen af denne puppeham, ja, det vil jo blive den færdige sommerfugl, der kan flyve. Og det vil sige, kristendommen befriet fra dogmer, befriet fra intolerance, befriet fra smålighed, befriet fra alt det, der ligesom lukker mennesker inde i en ganske speciel indstilling om at være hellig eller ikke hellig, at være frelst eller ikke frelst. En forståelse af, at det, der har været de store verdensgenløseres mission, og det, der i ganske særlig grad har været Jesu mission, det var for menneskeheden at vise eksemplet på, hvad det vil sige at være menneske, mennesket i Guds billede efter Guds lignelse, hvilket vil sige en guddommelig medarbejder i verdensaltet. Men, hvordan kan man tale om alt det i forhold til jordkloden som vores skytsånd nummer et? Jeg nævnte for dem før, at jordkloden har udviklet sig fra et mineralrige gennem planterige og dyrerige, og nu er på vej frem mod sin kosmiske bevidsthed. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Martinus har lavet en serie af symboler, hvor han viser, at jorden jo ikke bare er den klode, vi kender, men at den er et levende væsen, omgivet af et kraftfelt. Et kraftfelt, det er jo det, man med et gammelt udtryk kalder en aura. Kraftfelter, det begynder den moderne videnskab jo efterhånden at arbejde med. Hvordan hvert menneske er omgivet af et kraftfelt. Vi har et kraftfelt om hovedet, et om hjertet, et om nyrerne, et om lungerne, og en aura eller et kraftfelt rundt om hele den fysiske organisme. Det samme har dyrene, det samme har planterne, det samme har mineralerne, det samme har kloderne og solsystemerne, mælkevejssystemerne, vintergarterne, for det er alt sammen levende væsener. Det er levende væsener inden i levende væsener, som danner universer og materier for hverandre. Når det gælder jordkloden som levende væsen, så ser de den her symboliseret på det tidspunkt, hvor den var en mineralsk klode. Og det vil sige, på et vist tidspunkt, hvor den var ved at inkarnere her på det fysiske plan, i sin nuværende inkarnation, hvor den efterhånden fra at være en glødende tåge fortættedes mere og mere. Dens bevidsthed var i særlighedsriget, men efterhånden havde dens længsels energier forbundet sig med fysiske energier, og det vil sige, at den fødtes som en klode. Nu er det jo sådan, at i spiraler, der ligger over os og under os, det var jo netop det, som Svend Rossen talte om i sit foredrag forleden, der kan vi jo ikke uden videre sætte os ind i de forhold, som gør sig gældende for klodevæsener, solsystemsvæsener og mælkevejs vintergartervæsener, eller heller for organer eller celler eller molekyler eller atomer eller elektroner. Ja, vi er jo endda så store snude, at vi mener, at levende væsener, som har betydning, de må da se ud som os. Derfor er det jo også, det vil de jo se i billedbibler og andre hellige billeder, hvis man der, for eksempel kunstnere, de har malet eller tegnet skytsånder eller engle, ja, så er det jo en menneskelig skikkelse, så forsyner der man måske med et par vinger og en glorie om hovedet, for at dermed at vise, at det er noget mere, noget højere, noget skønnere, men dog ellers i en menneskelig skikkelse. Og det er der jo ikke noget at sige til, fordi vi jo uvilkårligt må tænke i de baner, vi er vant til. Og vi ved jo ikke, om nogen af de andre fysisk højt udviklede dyr på denne klode end det jordiske menneske
myrerne, bierne og termitterne. Om de danner sig billeder af højt udviklede væsener i myreskikkelse og en biskikkelse eller en termitskikkelse. De er ganske vist i deres udviklingsbane endnu ikke så højt udviklet som de jordiske mennesker. Men de er dog begyndende menneskelige væsener, sociale væsener, ligesom vi er sociale væsener. De følger bare en anden udviklingsbane. Vi regner dem ikke for noget, fordi de er så små. Men vi skal netop lære, at størrelse betyder ingenting i universet. Guddommen er ligesom meget koncentreret på en myre, eller en termit, eller en bi, eller en loppe, som på dem og mig. Og disse væsener betyder lige så meget kosmisk set, som de og jeg gør. Hvad er de og jeg i forhold til kloden, til solsystemet, til mælkevejssystemet? Der er vi jo som atomer at regne. Jamen, atomer er lige så nødvendige som solsystemer. Det er ikke størrelsen, der betyder noget. Det er netop dette, at disse levende væsener kan udgøre universer og materier for hverandre, der betyder noget. Og derfor er det væsentligt og vigtigt med dette kosmiske perspektivprincip. Men alle levende væsener i universet er lige betydningsfulde. Men vi har jo dette skytsåndsprincip, som betyder, at den højere udviklede, den mere kloge, hjælper den mindre kloge. I det primitive menneskelige perspektiv, der hedder det den mere kloge narrer den mindre kloge. Men det har ikke noget med klogskab at gøre, det har bare med en vis snedighed at gøre. En brug af intelligensen i et kort perspektiv. Men den virkelig kloge, den virkelig vise, det er det væsen, som er i stand til med sine evner og talenter igennem sin væremåde at være til gavn og glæde og velsignelse for sine omgivelser. Og derigennem varierer en, eller give udtryk for en variation af skytsåndsprincippet. Men skytsåndsprincippet, det gælder altså også fra makrokosmos ned i mikrokosmos. De og jeg, vi skulle gerne være skytsånd nummer et for alle de levende væsener, der som organer, celler, molekyler, atomer, elektroner osv. lever, røres og er i det univers, som er vores fysiske krop. Det skulle vi gerne være ved, dels at tænke kærligt på dem, og dels at behandle dem godt i den måde, vi behandler vores organisme på. Og i forhold til, som vi er, som en skytsånd for alle disse væsener, kan vi også regne med, at vores skytsånd nummer et, jordkloden som levende væsen, er koncentreret om os i kærlighed og omsorg for vores udvikling. Disse mønstre eller figurer, de ser her rundt om kloden, er udtryk for grundenergierne og de forskellige legemer, som disse grundenergier er udtryk for. Og der ser de jo et stort takket felt, og det takkede felt, det udtrykker, hvilken grundenergi, som i øjeblikket er dominerende i væsenets dagsbevidsthed, altså her i klodet væsenets dagsbevidsthed. Og de ser her, hvordan det er hukommelsesenergien, og det vil altså sige, at dette væsen befinder sig i mineralriget og er nu ved at inkarnere på det fysiske plan. Altså, det betyder jo ikke, at det er et mineral, som vi kender mineraler, men det betyder, at det passerer den tilstand på vej ind i det fysiske plan. Det gør de og jeg skam også, når vi fødes i fostertilstanden. Der er det faktisk sådan, at vi gennemgår passager både af mineralrige og planterige og dyrerige, inden vi, og det gør vi som foster, inden vi fødes til det fysiske plan. Og det samme har altså også gjort sig gældende for jordklodevæsenet. Her ser vi altså denne tilstand, hvor jordklodevæsenet
og dens længsels energier er vendt ind mod det fysiske plan, og det begynder at skabe sig en organisme i den fysiske verden, en organisme, hvorigennem den ganske vist absolut ikke kan opleve dagsbevidst på det fysiske plan. Det kan den først lidt senere. Jeg vil gerne bede om det næste billede, hvor de ser, at hukommelsesenergien er afløst af instinktenergien i dette væsens dagsbevidsthed, og derfor ser de også den røde farve dominerende her. Se, det er netop på det tidspunkt, hvor der begynder at udvikles planterige på jorden. Det vil altså sige, at det ikke mere kun er mineralsklode, men også planteriget er udviklet. Det har jo ofte for fysiske forskere været problemer. Hvordan er disse første planter kommet? Hvordan er disse første dyr kommet? Når der ikke har kunnet være nogen, der formerede sig. Og der er jo ikke noget at sige til, at man har disse problemer, når man udelukkende ser på dette i et fysisk perspektiv. For i virkeligheden er det jo sådan, at alt dette, lige meget om det er planter eller dyr, eller jordiske mennesker, ja, så inkarnerer vi her fra det åndelige plan, fordi de rette betingelser er til stede. Men, det vil igen sige, fordi dette klodevæsen med selve sin tiltrækningskraft er i stand til at tiltrække netop de celler i sin organisme, de molekyler, de atomer osv. i sin organisme, som den i sin spiral er på bølgelængde med i underliggende spiraler. Når de og jeg i øjeblikket befinder os på jordkloden, og ikke på en anden klode i universet, så er det ikke tilfældigt, det er ikke slump. Det er fordi vi er tiltrukket af selve jordklodens tiltrækningskraft, som vi er på bølgelængde med. Det vil sige, at vi passer ind i dens aura, i dens kraftfelt, og dermed også ind i dens fysiske organisme. Vi kan bidrage til dens udvikling, til dens organismedannelse, samtidig med, at vi, når vi har en sådan vibration i vor aura, der passer ind i dette makrovæsens aura, så betyder det, at vi netop på en sådan klode, eller i en sådan klodes organisme, kan opleve den skæbne, den karma, et sådan øde, som passer for vor videre udvikling. Derfor befinder de og jeg, og alle andre mennesker og dyr og planter, som i øjeblikket befinder sig på jorden, derfor befinder alle disse sig på jorden. Vi har alle sammen været på andre kloder før, men vi er nu på jorden, fordi vi er her i vekselvirkning med dette væsen, der nu er vores Guds ånd nummer et, kan få den udvikling og kan få den karma, som vi trænger til, samtidig med, at vi passer ind i dette væsens store organisme, således at vi også kan medvirke til dens videre udvikling og udløsning af sin bevidsthed og sin karma. Jeg vil gerne bede om det næste billede. På det næste billede, der ser de, det betyder, at nu er dyreriget udviklet på jorden. Det egentlige dyrerige. Naturligvis var der visse former for dyr, som begyndte tidligere end andre insekterne. For det har jo været nødvendigt for plantelivets udvikling og trivsel og plantelivets formering. Og derfor, når sådan noget er nødvendigt, så tiltrækkes sådanne væsener også. Men der har vi jo noget meget ejendommeligt, som det kan være meget godt at komme ind på i den forbindelse. Og det er, at fysiske forskere jo netop har undret sig over, at mens køer og heste og mange andre dyr af forskellige slags, både øgler og pattedyr osv., dækdyr osv., de har udviklet sig igennem mange år millioner, så er man i stand til at finde insekter, som har levet i længst forsvundne tiders tropiske sumpskove, eller hvad det nu har været.
De er nu indesluttet i en klump rauch. Jeg kommer ind i hug, hvad det hedder på svenska. Bernsten. Indesluttet i en klump bernsten. Og der ser man, man ved, at denne bernsten, dette rauch, er meget, meget, meget gammelt. Men hvis man så undersøger denne, ved den gennemskinnende lyse, så ser man, at den myre eller det andet insekt, som befinder sig deri, den ser ud ganske som de myre eller insekter af lignende art, som befinder sig på kloden her i dag. Og så siger man jo uvilkårligt, jamen, har der ikke fundet nogen udvikling sted for disse væsener? Har disse væsener ikke udviklet sig? Og det kan man jo ikke forstå, for alle væsener skulle jo udvikle sig. Og det er jo sådan, at den almindelige opfattelse inden for den fysiske videnskab, hvis vi nu symboliserer dette med jorden, den er jo, at alt, hvad der befinder sig af levende væsener på jorden, lige meget om det er mennesker, eller det er dyr, eller det er planter, store eller mindre, eller mindre planter, eller hvad det er, mineraler, krystaller osv., der regner man med, at alt det, som der findes på jorden, det har udviklet sig af hinanden. Så det var jo der, hvor Darwin og Lamarck og andre kom med disse geniale teorier, som udviklingslæren faktisk er. Ja, der måtte de jo stoppe der, eftersom de jo kun kendte til jorden og var materialistisk indstillet. Ja, så fik de den opfattelse, at alle disse ting her på jorden, de må have udviklet sig fra hinanden, således at mennesket faktisk har udviklet sig fra den mindste celle, man kan tænke sig på denne jord. Princippet i denne udvikling helt nede fra celledannelse, ja endnu længere ned og frem til mennesket, ja det princip er rigtigt nok. Men var bare det at sige til det, at perspektivet er langt, langt større end det, som man der er nået frem til, at alt dette her på jorden har udviklet sig af hinanden. Det kosmiske perspektiv, det er nemlig sådan, at når det drejer sig om livet på jorden, prøver vi at tegne den igen, når det drejer sig om livet på jorden, lige meget om det er planteliv, eller det er dyreliv, eller det er de jordiske mennesker, og for den sags skyld mineraler også, ja, så er det udviklingsbaner, som føres ind over jorden. Nogle af dem bliver der i længere tid, og andre bliver der i kortere tid. Det vil altså sige, disse udviklingsbaner af mikrovæsener, som lever, rører sig og er i jordklodens organisme, de tiltrækkes af jordklodens tiltrækningskraft, og hvis de passer ind i helheden, så bliver de der i kortere eller længere tid. Med hensyn til disse insekter, som jeg nævnte, bier, myrer, termitter, men også andre insekter, som tilsyneladende ikke har udviklet sig, hvad er det, der sker der? Ja, der sker, at det faktisk er gæster fra mindre kloder i universet, som tiltrækkes til jorden, fordi de har en særlig mission i forhold til planteriet eller på anden måde. Og fordi de her netop kan udvikle en ganske særlig karma, som de måske ikke kunne på den klode, hvor de kommer fra. Men når de ikke, tilsyneladende ikke har udviklet sig, så betyder det, at det er det samme specielle udviklingstrin, som netop trækkes ind over jorden, og som befinder sig på jorden, så længe det passer ind i dens udvikling, og så forsvinder de derfra igen. Det vil sige, når de faktisk kan udvikles videre fra det trin, de vil have her i, hvor mange inkarnationer ved jeg ikke, men i nogle inkarnationer, og de så skal til at forvandles, ja, så forsvinder de herfra igen til kloder, hvor de passer bedre end jordkloden, og hvor de får deres videre udvikling. Men det, der der gælder for disse insekter, det gælder i andre variationer for alle de levende væsener, der lever her på jorden. Lige meget om de tilhører mineralrige, planterige, dyrerige eller de jordiske mennesker.
Det er således, at vi har absolut udviklet os alle sammen fra mineralrige til planterige og dyrerige, og vi er frem nu til at være overgangsvæsener mellem dyrerige og en højere tilstand. Men vi har ikke udviklet os fra de dyr, der befinder sig her på jorden. Vi har ikke selv været primitive dyr. Vi har måske inkarneret her i en overgangsform fra dyrerige til jordmenneske tilstand, dette manglende led, som man ikke mere kan finde, fordi det ikke mere passer ind i jordkloden. Derfor findes det her ikke mere. Men vi har ikke haft mere primitive dyretilstande eller plantetilstande eller sådan på denne klode. Det har vi haft på andre kloder i universet, dengang vi gennemgik disse udviklingstrin. Så derfor kan vi altså ikke absolut finde en tilknytning mellem alle disse forskellige former for udvikling, som i øjeblikket findes på jorden. De er der, fordi de er tiltrukket, fordi de passer ind i helheden, og når de ikke mere passer ind i helheden, ja, så vil de også forsvinde herfra. Se, det forklarer jo en hel del med hensyn til de mange, mange variationer af liv, der findes her på kloden. Jeg vil gerne bede om det næste symbol. Det der var altså den tilstand, hvor dyreriget var det dominerende. Og her ser de så jordklodevæsenets nuværende tilstand. Og jordklodevæsenets nuværende tilstand, det er det, at dyreriget endnu i nogen grad dominerer, men at det menneskelige begynder mere og mere at udvikles i jordklodevæsenets dagsbevidsthed. Og det gør det i kraft af de celler i jordens organisme, som er de jordiske mennesker. I kraft af de jordiske mennesker og alt det, der foregår i de jordiske mennesker, er jordkloden ved at forvandle sig mere og mere til en menneskelig klode. En klode, som inden for sin spiral tilhører det rigtige menneskerige. Nu er det jo sådan, at når vi tænker på kloden, så har vi, som jeg nævnte før, svært ved at tænke os den som et levende væsen. Blandt andet fordi vi mener, at levende væsener, de skal enten have ben at gå på, eller vinger at flyve med, eller på anden måde kunne bevæge sig. Og sådan en klode, der svæver i rummet, hvordan kan den være et levende væsen? Men livsytringerne, de eksisterer jo først og fremmest i det levende væsens kraftfelt. Og der eksisterer jo så uendelig mange variationer af levende væsener. Vi kan jo altså bare se, hvordan der her på kloden befinder sig disse små sociale insekter, som er også nær i udviklingen, men for det første er helt anderledes i størrelse, og for det andet har de skelettet udenpå og de bløde dele indeni. Og de har deres redskaber indbygget i organismen, hvor vi ligesom må bygge dem udenfor og koble dem til, lige meget om det er en hammer eller en flyvemaskine eller en cykel eller en bil eller hvad det er. Der er altså mange variationer i detaljerne, men de store kosmiske principper gennemtrænger det hele. Og på samme måde som to jordiske mennesker er i vekselvirkning med hinanden, og denne vekselvirkning ikke bare betyder, at de taler sammen. At det ene menneske i øjeblikket taler, og det andet lytter. Det vil sige, at det ene menneske står og laver en hel masse støj, larm i rummet. Hvor dets tankevibrationer, som jo vibrerer i dets aura, igennem hjernen, som er en transformatorstation, vibrerer i centralnervesystemet, og sætter alle de organer i gang, som er nødvendige for, at vi, der igennem mange inkarnationer, har lært det og udviklet talenter og evner, der for kan lave de lydvibrationer, som vi kalder tale, som vi kalder sprog. Men hvis ikke
både det ene væsen, der lytter, og det væsen, der taler, var psykiske, stråleformige, elektromagnetiske væsener, så ville de overhovedet ikke kunne tale sammen. Vi ved jo, at en samtale, en vekselvirkning, af og til kan opstå på den måde, eller blive på den måde, at det ene væsen inspireres kolossalt meget af det, den anden siger. Der har vi også en variation af skytsåndsprincippet, hvor det ene menneske er i stand til, med hvad han eller hun siger, ligesom at befrugte den anden. Og der er det jo lige meget, om det er en mand eller en kvinde. Der kan en kvinde godt befrugte en mand, når det drejer sig om åndelige impulser. Hvor sådanne åndelige impulser, inspiration, overføres fra det ene væsen til det andet. Ja, det er det jo. Ganske specielle vibrationer, som overføres fra det ene væsens aura eller kraftfelt til det andet væsens aura eller kraftfelt. Men det, der der foregår imellem to jordiske mennesker, det kan også foregå imellem jordklodet væsenet og et andet klodevæsen. Også et klodevæsen, som er højere udviklet end jordkloden, som måske har kosmisk bevidsthed. Og som fra sit kraftfelt sender vibrationer, impulser af inspiration ind i jordklodens bevidsthed, jordklodens medvetande, jordklodens kraftfelt. Og det er noget, der er sket igennem mange, mange, mange årtusinder. Og vi kan sige, at udviklingen af kultur, og højere kultur her på kloden, udviklingen af religioner osv., det er netop en virkning af noget sådant. Men når nu vender vi tilbage igen til de to mennesker, hvor den ene inspirerer den anden. Når nu et eller andet menneske er i stand til at inspirere det andet menneske, så vil det jo sige, at tankeformer, ganske specielle vibrationer fra dets kraftfelt, faktisk overføres til det andet menneskes kraftfelt, og det er jo det, som af den anden føles som inspiration. Det vil altså sige, der overgår virkelig en befrugtning af liv fra det ene væsen til det andet. Og det samme er også tilfældet, hvor det er en vekselvirkning mellem jordkloden og et andet klodevæsen. Det liv, der overføres, er åndeligt liv. Og da alt liv faktisk er levende væsener, så vil det egentlig sige, at det er levende væsener, der overføres fra det ene væsen til det andet. Og i det tilfælde her, hvor det er en højere klode, der vekselvirker med jordkloden og giver den sin inspiration, sine kosmiske impulser, der betyder det, at åndelige væsener, måske væsener med kosmisk bevidsthed, mikrovæsener i den klodes bevidsthed, som har kosmisk bevidsthed. Denne klode væsen har jo også mikrovæsener i sin bevidsthed, i sit medvetande, som har kosmisk medvetande, kosmisk bevidsthed. At sådanne åndelige væsener overgår fra denne kosmisk bevidste klodes kraftfelt til jordklodens kraftfelt, eller til de åndelige verdener, som omgiver jordkloden. Og disse væsener kan da, når de befinder sig i jordklodens kraftfelt, fordi nu er mikrovæsener i jordklodens åndelige verdener, derfra kan de virke med impulser og inspiration ind på jordklodens fysiske legeme, og til de mikrovæsener i jordklodens fysiske legeme, og det vil sige jordiske mennesker, som er i stand til at modtage disse impulser. Og her står vi over for det, som man inden for teosofien kalder hierarkiet, som man inden for religionerne kalder ærkeengle, de højere engle, de højere ånder, også er til benævner som mestre osv.
Martinus taler aldrig nogensinde om mester dit eller mester dat eller en engel ved det navn eller en engel ved det navn. Men han understreger, at de eksisterer, og at det er lige så naturligt, at disse åndelige væsener eksisterer, som at de og jeg eksisterer. Men når Martinus ikke omtaler dem ved navn eller i detaljer, så er det fordi Martinus føler, at det der er hans opgave, det er at understrege de kosmiske love og de kosmiske princippers naturlighed. Og når vi igennem bøn af Kristus har lært at koncentrere os på du, som er i himlen, ja, så ved vi jo nu fra den fysiske videnskab, at himlen, det er alle vegne. Himlen, det er oppe i makrokosmos. Himlen, det er nede i mikrokosmos. Himlen, det er her mellem os. Himlen er overalt. Dette tomrum, som ikke er tomrum, men som er gennemstrålet af stråler og bølger og elektromagnetiske kræfter. Som aldrig kun er stråler og bølger og kræfter, men udstråling fra levende væsener, enten disse levende væsener befinder sig i forhold til os, i makrokosmos, eller i mikrokosmos, eller her i mellemkosmos. Men disse levende væsener er guddommens organer, guddommens redskaber, igennem hvilke guddommen henvender sig til os. Når vi koncentrerer os i bøn, ja, så kommer vi i kontakt med åndelige væsener, som er i stand til, som guddommens organer og redskaber, at høre vores bøn og hjælpe os der, hvor det passer ind i vores karma. For disse væsener sætter sig ikke imod vores karma. Hvis de kunne tage den bort, det ville være forfærdeligt. Så ville vi slet ikke kunne gøre de erfaringer, som er nødvendige for vores udvikling. Jamen, kan det så nytte overhovedet at bede, vil man måske spørge? Ja. For man kan bede om at få kraft og styrke og tålmodighed og livsglæde og kærlighed nok til at komme igennem vanskelighederne og hjælpe andre mennesker i deres vanskeligheder. En sådan koncentration, den rammer altid netop nogle af disse er guddommens organer og redskaber, som er i stand til at sende os impulser, som kan hjælpe os. Mange af disse væsener er væsener, som, ligesom de og jeg, er hjemmehørende på jordens fysiske plan, men i øjeblikket befinder sig i de åndelige verdener efter den proces, vi kalder døden. Og der har opgaver en mission som skytsånd. Det kan de og jeg også få efter døden. I forhold til, som vi har evner og talenter og kærlighed til andre væsener, så kan vi både ved inspiration eller hjælpe mennesker, der dør, eller på anden måde være en variation og udfoldelse af skytsåndsprincippet. Men bag disse væsener, som kun er gæster i de åndelige verdener, som altså er jordens åndelige lemmer, hvor vi alle sammen kommer på besøg, imellem to fysiske inkarnationer, så er der altså væsener, som faktisk er kommet ind i disse verdener, fordi de her jordklodede væsener er tiltrukket i vekselvirkning med højere klodede væsener. Og det er disse væsener, som man tilsammen kan kalde forsynet. Se, disse væsener vil aldrig nogensinde kunne blive uenige. Hvorfor ikke? Fordi disse væseners bevidsthed fuldstændig er indstillet på guddommen, på det Kristus kaldte faderen, og på ønsket om at være til gavn og glæde og inspiration og hjælp for andre levende væsener. De har hver deres evner og talenter, og de udfolder dem. De udfolder dem som inspiration til alt, hvad der hedder kunst på jorden, til alt, hvad der hedder teknik, til alt, hvad der hedder social og pædagogisk udvikling, til alt, hvad der hedder politisk udvikling.
Ja, også til de mørke sider af det. Fordi disse væsner jo ved, at det vi kalder det onde, er det ubehagelige gode, som er nødvendigt for at udviklingen kan gå videre, for at de nødvendige erfaringer kan gøres. Når et menneske, som har haft en mission, men som måske er forud for sin tid, og egentlig ikke vil være i stand til at føre den mission videre fra det fysiske plan, ja, så kan der ske, at vedkommende menneske, måske på, vil vi synes, en lidt drastisk måde, fjernes fra det fysiske plan. Ja, måske endda ved et attentat. For et sådan væsen, der betyder det nu ikke nogen særlig stor ulykke. For hvis det er et ret højt udviklet væsen, så vil det jo meget hurtigt opleve, at døden er en solnedgang fra den fysiske verden og en solopgang til det åndelige plan, hvor det netop vil få kontakt med væsener, der er på bølgelængde med, og vil få kontakt også med nogle af de væsener, der har med hele jordkloden og menneskehedens udvikling at gøre, og vil måske netop i en periode kunne inspirere langt bedre og udfolde deres evner og talenter langt bedre fra det åndelige plan end fra det fysiske plan ved at inspirere mennesker, der er på jorden. Alle disse ting, som vi her ser, som en ofte uforståelig, for os uforståelig skæbne, et øde, vi ikke forstår, det har sit skæbne mønster, sit ødes mønster, sin guddommelige plan bagved. Disse væsener, som har haft med jordklodens udvikling at gøre i lange, lange tider, og med menneskehedens udvikling at gøre. Naturligvis er der også nogle af disse væsener, som har med dyrenes udvikling at gøre, og med planternes udvikling at gøre. Ikke bare menneskenes. Men når det nu drejer sig om menneskene, ja, der er det jo således, at på et vist stadium i menneskehedens udvikling, langt tilbage i tiden, da der var guddommelige diktaturer her på kloden, hvor stater, store kulturer var ledet af væsener, som havde i hvert fald kosmiske glimt, om ikke kosmisk bevidsthed, virkelig indviede faraoner og andre indviede. Ja, der var det jo sådan, at det er, at det var nogle væsener fra en sådan verden, som inkarnerede på det fysiske plan for at manifestere en eller anden variation af verdensgenløsningsprincippet, som på det tidspunkt passede for menneskeheden. Men nu er kongeprincippet degenereret. Kristus viste det jo netop. Han sagde, da han blev spurgt, om han var jødernes konge, du siger det, jeg er. Han var en konge. Han er en konge. I dette ords egentlige kosmiske betydning, et indviet væsen. Men han fremtrådte ikke med kongekrone og purpurkåbe og scepter og æble og andre insignier. Men derimod som en håndværkersøn, som blev en jødisk rabbi, og som til sidst blev korsfæstet som en forbryder. Men han viste netop som eksempel, hvorledes kongeprincippet nu skal være det princip, der udvikles i flere og flere, og efterhånden alle menneskers bevidsthed. Alle mennesker skal blive indviede væsener, indviet i de kosmiske love og principper. Fra det stadium, som Jesus repræsenterede, er vi nu nået frem til det næste stadium, og det er det stadium, hvor kosmologien udvikles og efterhånden vil sprede sig over hele jorden. Og inspirere mennesker til at arbejde med sig selv, og til at forstå, at det er her og nu, det gælder i vort arbejde med os selv i forhold til guddommen og i forhold til vores næste i hverdagen. Både vores næste i mellemkosmos og vores næste i mikrokosmos. Men dermed vil der samtidig også ske det,
i vårt forhold til makrokosmos, og der først og fremmest i vårt forhold til jorden, at vi vil medvirke til, at denne tilstand efterhånden bliver en realitet. Og det vil sige, at den kosmiske bevidsthed udvikles i jordklodens bevidsthed, fordi den udvikles i flere og flere af dens hjerneceller, og det vil sige de jordiske mennesker. Her ser de et symbol, der er udtryk for, hvordan det vil blive om cirka 3000 år. Når det rigtige menneskerige eksisterer på jorden, når der på jorden virkelig er rigtige mennesker, som skaber en verden af ånd og kunst og skønhed og frihed og fred og næstekærlighed. Ja, som efterhånden når frem til en sådan evne til at beherske materien, at de med deres viljekraft kan tiltrække atomerne og frastøde atomerne. Hvilket vil sige, at de kan materialisere og dematerialisere engang også deres egne organismer. Så når Kristus engang svarede kvinden Salome, det står jo i flere af de apokryfiske evangelier, når hun spurgte herre, hvornår kommer dit rige? Med ordene, når to bliver et, og der hverken er mand eller kvinde, men begge til sammen, og når I ikke mere skal fødes af kvinder, og når I kan sige, bjerg, flyt dig. Jamen det er jo netop symbolske udtryk for den tilstand, mennesket engang skal nå. Og det vil sige, det er den sidste tilstand, hvor vi er inkarneret i fysisk materie, og hvor jordklodevæsenet også er inkarneret i fysisk materie, der vil vi forlade dette klode væsen og vil få andre opgaver. De og jeg skal jo også engang være verdensgenløsere. Der er kloder nok i verdens altid, hvor vi kan blive verdensgenløsere på. Der er ikke en eneste af os, der ikke engang skal udfolde dette at være en guddommelig medarbejder i verdens altid, som er i stand til at udfolde skabende kræfter af en sådan karakter, at ja, vi overhovedet slet ikke kan forestille os det nu. Men det er jo netop ud fra det princip, som Kristus også repræsenterede, hvor han sagde, hvad jeg gør, det gør jeg ikke af mig selv, men faderen gennem mig. Jeg vil gerne bede om det næste billede. På det næste billede, der ser de et stadium, hvor jordkloden er nået frem til visdomsriget. Der er den ikke mere en fysisk klode, der er den en åndelig klode, og det vil jo altså sige et åndeligt væsen, som har sin særlige mission og udstilling.